Hej, mit navn er Mikkel Laursen. Jeg er køkkenchef på Restaurant Mellemrum i Aarhus. Mit team og jeg har forberedt en lækker nytårsmenu til jer, bestående af fire super dejlige og enkle retter, koncentreret på smag og på ekstra smag. Så vil vi lige sådan tage en kort og præcis gennemgang med jer, så I ved, hvordan I skal gribe det an, når I kommer hjem. Vi har gjort det super, super nemt for jer, men I skal selv lige arbejde lidt for det, som man siger. Men det skulle være lige til. Den første ret, I skal have, er en creme jordskogssup med skalløsravioli, lidt porrefettuccine, syltet jordskog, grøn urteolie og lidt brøndkarse. Måden, vi griber det an på, er, at vi har taget en gryde med let saltet vand, sat over til vores raviolier. De skal lige, når vand kommer op og koge, skal raviolien lige plukkes i, slukkes for varmen på bluset, og så får de lov til at ligge og trække, lancere stille og roligt op i 4-5 minutter. Mens de blancerer, har jeg varmet vores creme jordskogssup. Det vi gør, når den har været op og bullerkoge, slukker I. Vi tager en stavblender og lige giver den en tur, så det bliver en homogen og cremet og skummet masse. Så, jeg har taget suppen, den er op og bullerkoge. Jeg har lige givet den en tur med stavblenderen, så den bliver dejligt skummende og cremet. Så tager imens den står og hviler, så tager vi de remmede porrer. Lægger vi simpelthen bare lige ned i bunden her. God portion. I tager jeres blancerede, kogte ravioli på skaldyr. Lægger vi oven på porren. Lidt af de syltede, sprøde jordskokker drysser vi simpelthen bare rundt. 4-5-6 stykker godt med dem. Det giver noget syre til retten. Vi tager lidt af vores brøndkarse. Hvor pyntet af. Giver lidt bide til retten her. Så tager vi lidt af vores grønne urteolie. Lige rører rundt i. Kører vi lidt ud over jordskokkerne. Det jeg gør altid, det er, at jeg simpelthen bare kører min, i stedet for at lægge suppen på herude fra køkkenet, så tager jeg altid en kande med. Det gør, at maden er ekstra varm inden ved jer, men det gør også, at I får lidt show, og gæsterne, jeres gæster og jer, får lov til at dufte lidt ekstra til den julesuppe. Det var forretten. Velbekomme. Så kom vi til mellemretten. Jeg håber, I nød den første ret. Mellemretten er helt anden boldgade. Meget mere simpel, meget mere nem, synes jeg i hvert fald. Vi har lavet en terrine på laks, torsk og koriander til jer. En lille timbale, vi har forbagt fortrøbet på jer. Der tager I lige filmen af, og det er vigtigt, I tager filmen af. Der er ikke nogen, der gider tykke på det. Tager I den over, lige drypper den af på et stykke køkkenrulle, eller hvad I nu har til rådighed. Lægger den center på tallerkenen. Vi har lavet sådan en lille sprøjtepose til jer med dillemotion, eller dillemayo, kært barn har mange navne. Klipper I bare et lille hul af her med en saks. Vi laver lidt sådan tre-fire små fine prikker rundt om laksen. Det bliver tre. Tager vores sprøde kikradis og også lige drøber af. Jeg laver sådan en lang bånd til jer, og der er cirka til to kuverter på hver rulle. Lægger den op. Lidt over, så vi får lidt sprødt at spise med. Jeg har lidt blandet urter til jer. Drysser det over. Der er lidt agurkeskud, en lille smule dild her. Så den får lidt saft og kraft og lidt urtepræg til det. Imens vi står og indretter det her, så har vi vores vinaigrette på brune smør og nødder. Står herovre. Den kan enten varmes i mikroven i den lille bøt, I har fået med i. Eller i en lille kasserolle. Jeg brugte lige en lille kasserolle, det var nemmere den her gang. Den skal lige være lun, lad mig ikke komme op af bullerkoge, så mister jeg alt syren i den. Kører I simpelthen bare en god skefuld af det her brune smør, soja, ingefær, nødder rundt over fisk. Velbekomme. Så, kom vi til hovedretten. Jeg håber stadigvæk, der er lidt appetit endnu at gøre med. Vi har simpelthen, imens I har spist forretten og mellemretten, der har jeg godt, vi går klar til næste heat. Bøfferne har været inde og tilberedes. De står og har trukken og er klar nu. Jeg har stegt dem til det, der hedder medium til blød. Det kan jeg godt lide. På jeres opskrifter, der er der vejledninger på, hvor lang tid den skal i ovnen, hvor lang tid de skal have, og hvordan de skal trække. Dem skal I bare følge efter jeres ønske. Alle tingene er varmet op, klar til at anrette nu, så det vil jeg egentlig begynde med.
I bunden af jeres tallerken, der har vi en let syrlig gulerodspuré. Den kører vi lige sådan et par prikker af her. Så har vi den sprødstegte pomana, der har været inde i ovnen og blevet lunet godt op. Vi har vores steaks, som har trukket. Jeg drypper dem bare lige af, så der ikke løber fedtstof ud på tallerkenen, så det ser så griset ud. Lægger vi herover. Vi har vores glaserede spidsbryst. Jeg har varmet op i en gryde. Det kan jeg også varme, så de bakker I får med ud. Den lægger vi simpelthen her ved siden af. Sådan der. Vi tager lidt af de brændte grillede gulerødder. Drysser på sådan her. Vi tager de syltede svampe med edamamebønner. Kører vi bare simpelthen lidt oven på bøffen. En lille smule rundt om den her dur. Vi har plukket lidt rød syre til jer til at pynte med. Sådan to kviste her per mand. Vi har lavet en kraftig trøffelsås til jer, som glas. Den kører I bare, jeg vil gøre det inde ved bordet, hvis det var jer. Ligesom samme princip, som vi gjorde med suppen, så det får varme. Men jeg kører simpelthen bare en skefuld over bøffen. Eller to, der er rigelig sås. Det var hovedretten. Stik af oksemør, pomana, baseret spidsbryst, lidt grillet gulerødder og en sauté på et edamamebønner og syltet svampe. Velbekomme. Så kom vi til det sidste af de fire retter. Den består af en chokoladepanacotta med passionsgelé. Vi har lidt mangokompot. Sprød knas på hvid chokolade, lidt nougatine, nødder, lidt tørret estragon og sådan nogle små meringues. Den er ganske simpel og ganske nem. Den kan I selv finde ud af nu her efter tre retter med vin til. I tager skålene af nogle engelskvis, så der skal ikke gøres noget ved det. I tager lidt af jeres mangokompot her. Fordeler godt ud over panacottaen. Så tager I lige lidt af jeres knas. Og du ser. Rigelig knas. Masser af det. Det er det eneste sprøde element til retten. Så tager I meringsen. 3-4 stykker per kuvert. Lægger fint ud over. Så er den faktisk klar. Så håber I har nydt jeres menu. Velbekomme. Så kom vi til enden. Jeg håber maden har smagt. Jeg er hyggelig. Jeg vil lige slutte af med at ønske jer alle sammen godt nytår, og håber at se jer igen på Carrefour eller Mellemrum en gang i det nye år. Godt nytår!